Mine damer og herrer, så har vi fornøjelsen af at kunne byde dem velkommen til København. Indtil kaptajnen har slukket skiltet ved sikkerhedsbæltet, bedes I beholde bæltet spændt. Beholde stolryggen og bordet opslået, lade håndbagagen forblive på sin plads, samt mobiltelefoner være slukket. Vi ved dem være forsigtige, når de åbner bagagehylden, så bagagen ikke falder ud. Tobaksrygning er først tilladt, når I befinder jer i et rygeområde. Passagerer, som har afleveret deres håndbagage uden for flyet før afgang, skal venligst huske at tage denne bagage med igen, før I går ind i terminalen. For deres egen sikkerheds skyld og på grund af lufthavnsbestemmelserne bedes de vente ved flyets trappe. Kaptajnen og besætningen håber, I har haft en behagelig flyrejse med SAS og Star Alliance. Vi siger tak for denne gang og på gensyn.